Læssemaskinen her virker ret uskyldig, men dens tørst efter diesel er enorm. CO2-udledningen fra den og resten af verdens entreprenørmaskiner er i samme liga som CO2-udslippet fra international luftfart. 80% af maskinens energi forsvinder uudnyttet ud i den blå luft, fordi hydrauliksystemet styres med bremsen. At bruge ventiler til at styre hydrauliksystemet er som at styre hastigheden på din cykel med bremsen, imens du kører fuld gas på pedalerne og brænder overskudsenergi af som varme. Den energi kan vi bruge meget bedre. Vi har udviklet en nærmest tabsfri hydraulisk transformer. Med den kan vi forbedre hydrauliksystemerne, så der ikke brændes energi af og svines med CO2, når vi styrer bevægelser. Med den hydrauliske transformer kan vi opsamle energi, hver gang bevægelser bremses. Men hvor langt er vi så fra, at maskinerne står rundt omkring på verdens byggepladser, uden unødigt svineri? På en skala fra 1 til 10 er vi lige nu på en 4. For at komme op på en 10'er skal vi investere mere i teknologi, så den kan skaleres og testes på større maskiner. Herefter skal selve transformeren forfines, så der kan sættes op til en serieproduktion, og den kan komme ud i industrien og leve.